Velkommen til Hårup Øvelsesplads. Du vil nu få en kort instruktion i de manøvrer, som du skal gennemgå på dette kursus. Nu skal du se, den første øvelse, den drejer sig kun om at betjene koblingen. Men allerførst så indstiller du sædet, så du sidder med bøjning på benet, når koblingen er i bunden. Ligesådan skal du have bøjning på armen, når du holder ved rattet, så man indstiller ryglægen på sådan en drejeknap på siden. Og så holder du koblingen i bunden. Og så tager du fat i gearstangen. Der, hvor den kan bevæge sig fra side til side, det er frigear. Ind mod benene fremad, det er første gear. Lige tilbage, det er anden gear. Hvis man puffer til den fra anden gear og puffer igen, så kommer den automatisk i tredje gear. Og lige tilbage, det er fjerde gear. Så er der forskel på bakgear i de forskellige biler. Den her, der skal man finde frigear først. Det er udgangspunktet for alle gear. Og så låse den op ved at tage fat i håndtaget og løfte op og over og så op. Nu starter vi den første øvelse, og den går ud på, at det kun er venstre fod, der skal arbejde. Op og finde koblingspunktet. Hold foden helt stille, lige der, hvor bilen begynder at bevæge sig. Og så hjælp den roligt i gang. Hvis man går for hurtigt igennem koblingspunktet, så går bilen i stå. Eller hvis man går bare lidt for hurtigt op på koblingspunktet, så hopper bilen. Så kunsten er lige at finde den balance, man løfter bilen i gang. Og du skal ikke være bange for, at den kører fra dig. Den kører kun cirka 3 km i timen, når den ikke giver gas. Så kun kobling, ikke andet. Højre fod, den laver ingenting. Så det prøver vi. Koblingspunkt. Rolig igennem koblingspunktet. Og bilen begynder at trille. Øvelse nummer 2. Der skal du, det er stadigvæk en koblingsøvelse, det er for så vidt alle øvelserne. Nu skal du køre sådan stille og roligt på koblingen hen i retning mod kejlen. Og så skal du ligesom fornemme, hvor lang bilen den er. Så prøv at køre stille og roligt, og der sker ikke noget ved, at du rører kejlen. Bare bliv ved med at køre, sådan indtil du mener, at du er helt hen ved kejlen. Og når du kommer derhen, så stopper du bare, og så bakker du hen til den anden kejle. Stille og roligt. Og der skal ikke noget ved, at du rører den. Bare du lige kommer hen, og du kan se, hvor lang bilen den er. Det er noget af det kniver med i starten, at det er svært at bedømme, hvor lang bilen den er. Mens vi har den her øvelse, så kan vi lige lege lidt med koblingen. Hvis du nu kører frem og holder sådan lige 1 meter fra kejlen, så prøver du at holde helt stille, og så går du op på koblingspunktet og lister lige så stille hen og rører ved kejlen. Det har man tit brug for, når man kører frem i et kryds. Hvis der holder en lastbil, der gør, at man ikke kan se noget, eller der er buskager eller høje træer og sådan noget, så bruger man koblingen til sådan at køre stille og roligt frem, til man kan se noget. Og det er bare sådan et koblingspunkt, og så kører den lige så langsomt lidt ned med koblingen igen, lidt op igen for at styre farten. Den kan køre 0,5 meter i timen, hvis det er det, man har brug for. Øvelse nummer 3, der får du sådan for alvor brug for det, du kan på koblingen, fordi det er vigtigt, når du nu skal køre rundt om et hjørne, først forlæns, bagefter baglæns, og styre farten på koblingen, ligesom du prøvede i øvelse 2. Så det gælder om at køre så langsomt som muligt på koblingen, kig bagud til samme side som hjørnet er, drej på rattet til samme side som du kigger, og hele tiden hold farten nede, så du kan nå at komme rundt, og når bilen er lige igen, så skal du også have tid til at rette op til lige ud igen. Så pas på farten, stille og roligt rundt, kobling ned igen, hvis du kan mærke, at den får lidt fart på. Og så når bilen er lige, ret op igen til lige ud, og lad den trille et stykke igen. Vi skal til øvelse nummer 4, og det er en styreøvelse. Du skal køre ind mellem de her 2 kejler, der står her, og køre i 8-tal. Og det gælder om, det er, at man holder rigtigt på rattet, det vil sige hænderne over for hinanden, sådan cirka. Og når man drejer skarpt på rattet, så drejer man først med begge hænder, og så klatrer man ligesom på rattet. Det kommer som regel naturligt, men det er lidt det samme, som hvis man klatrer i tog i gymnastiksalen. Så det gælder altså om at dreje til, fordi når man drejer rundt om kejlen, og hjulen er drejet i bunden, så skal man rundt om den næste kejl, så man skal dreje fra bundstilling på rattet til den anden bundstilling på rattet. Og så kan du bare lade bilen køre, bare gå helt op igennem koblingspunktet og lade bilen køre, så du kun tænker på styring.